Silas' nummer Mit navn er Lea. Allan. I har set mig mange gange på YouTube. Pænt mange gange. Jeg har gjort mig godt til grin ved at sige, men det gør jeg nok også nu, men fuck det altså. Eller han sidder og siger alt muligt shit, altså. Og det heroppe, det er Silas. Han leder faktisk efter en dame. Jeg kan ikke spille guitar. Okay. Det kan han godt, men Han gider ikke. han tør bare ikke indrømme det. Det var en lorte guitar, der mangler streng. Det er min guitar. Okay, hvis der ikke mangler streng, så er det været meget god guitar. Au, jeg mener det! Det stemmer, gør den ikke? Det er jo, det stemmer, at mange stemmer. Nå, det er i hvert fald Silas. Og hans guitar, eller læs guitar stemmer. Og min guitar stemmer åbenbart. Hun sagde på den ene streng. Jeg er smækket så meget. Ja, det er Silas, og han gør sig lidt uha. Fordi netop fordi han gerne vil have en kæreste. Han er meget desperat. Hold så din kæft, mand! Så, I Jeg er ældre ikke mennesker, desperat. I har også en chance. Ja, alle har en chance. Skal der lige sige. Selv mænd. Om I så er grimme, har store patter, våd fisse eller et eller andet, I er velkomne inde i hans Ja, den gruppe. lægger det ud, det der. Det gør det bare ikke. Nå, men Hun klipper sådan i den. Store Peter. Store Peter. Nå. Store biler. Store Peter. Jeg ved. Store piger. Jeg snakker til måske skulle bare bedre. Og Silas skal barbere sig. Han ligner en eller anden, der er ret gammel, synes jeg faktisk lige nu. Hvor gammel er han? Hvor gammel er han? Han er Du 83. ligner en på 20. Ja, jeg ved bare. Nej, du er ej. Han er så 13. Han er 13. Ej, jeg er 17. Nej, det er det. Han er 13. Snart. Find ud af det. Tror ikke mere på ham end mig. Det kender mig ikke, hvordan skulle det ikke kunne bedømme det? Svar så! Ja, svar så, mand! Leave your responses in the comments. No. Nå, Jeg stod det godt det. det ved jeg godt. Ja, hvad var det, jeg skulle til at sige? Nå. I har givet mig... Nu skal jeg kigge. Lidt over. Var det ikke 21.000 views? Views. Ja. 20.000 views. Ring Mac. I har givet mig... 2.333 views. Ja. Visninger. Hits, whatever. Og så et godt thumbnail og lige der. Undskyld lige der. Rigtig godt thumbnail. Det er gode skamlæber. Jeg sagde thumbnail. Kan du finde ud af at snakke? Jeg kan. Ligner jeg har rynker og alt muligt, mand. Det ser ud som bollehår i røven. Bolle hårdt i røven. Vil du sige det langsomt, synes du? Ja, okay. Nå. Det er så Silas' tanker. Ja. Nej, jeg er ikke så Det pervers. er Bare så I ved det, han er meget pervers. Nej, jeg er ikke. Han er rigtig pervers. Nej. Han misforstår alt. Jeg misforstår alt, men det inderste ende er faktisk meget sød. Not. Not. Men, i hvert fald, Jeg tror, jeg skal ud. som en lille gave. Hvad fuck er det? Ej! Allan sidder og spørger mig cola over det. Lækkert. I hvert fald, jeg har en lille gave til alle sammen, og det er en... Nej, det er ikke dig. Ja, i hendes guitar. Der kommer streng på i morgen. Nej. Det gør der heller ikke. Nej. Hvad er det så? Lad mig nu snakke ud, ikke? Hvad er det? Kom nu, sig det. Sig det. Kom nu. Hallo. Kom nu. Sig det. Skynd dig. Ja, jeg skal nok. I hvert fald... Hvad er det? Kom nu. Min gave til jer, Kom nu. det er den her video. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg laver den. Og Allan han jubler, jeg ved ikke lige hvorfor, men... Ja. Hun sagde, jeg skulle. Og det er Silas igen. Nå, det ved de godt.
Jeg tror ikke, de har fæset det ind. De har fæset det. De har ikke fæset det, okay. I har simpelthen ikke fæset. Aldrig nogensinde i jeres liv. Nej, aldrig. Nå. Og slet ikke på Silas. Aldrig! Og slet ikke på Silas. Fæset på mig. I skal bare lige vide, at hvis I skal være kærester med Silas, ikke også, så kan I godt lide, at man skider på ham. Ja. Hold nu op, det ligger du heller ikke ud, det der. Og specielt det gode. Ja, specielt sådan nogle varme, rigtig varme, ikke også? Og så er det Gerne flydende. mikroovnen. Og så er det flydende. Hvem fandt mikroovnen er lort? Det gør man sgu da ikke. Så vil folk Det er ekstra varmt. Ja, se. Han kan godt lide det. Han kan godt lide varme pølser. Fra røven. Bummelummer. Ja. Rutter. Men i hvert fald, alle sammen. Jeg hedder Lea. Jeg har en model, der hedder Tesla, en på deres supermodel. Okay, det er fortid. Okay. Nu vil jeg hellere gøre mig til grin med noget andet, altså. Med Silas. Men jeg kan sige, næste år, når jeg fylder 17, Kommer rådpulle altså. kommer jeg og røvpuler jer alle sammen med min sang. Not. Not. Nå, men i hvert fald, jeg sætter op til X-Factor næste år, hvis det kommer igen. Og jeg håber, I vil stemme på mig. Yes. Mig. Skål, skipper!